Sådan. Der kommer en til. Nu kommer de hvide. Ja, nu da du er ved at rejse. Ja. Sidste år? Aner det ikke. Nej, det tror jeg. Han har fået en fra skolen. Vi har 2. Nå, det har du. Han har, det er lærerne får en hjem, fordi de skal kunne undervise. Video. Okay. Okay, say something to the camera. Ja. Okay. Nu tager vi snart hjem, du. Yeah. Hvor tager vi hen? Now. Okay, nu må I gerne sige noget. Look at the camera, Snook. Ja. Okay. Men Steffen er stået op. Yeah. Want to say something? Okay. Month. Yeah? You're like the opposite of Yeah. Pat. No, I was buying it for just Yeah. this month because one of the kids Yeah, we're go living ahead. with is coming with one. Sig det så. Nej, det må du ikke. I morgen. Ja. Så er det så bare. I morgen så kører jeg sådan et batteri der. Til den der oppe, ikke? Ja, Og så kan jeg på lørdag låne den ledning, så kan jeg også filme det. det kan du sagtens. Yeah, fun. What's going on? Yeah. Det kan du så. Is this a video camera? What is this? It's a digital video camera. Really? Ship. Oh yeah. You got something to say? Not really. And then the other one, it's a drag. Så er du også alle sammen. Yeah. Altså, Are you taping? Yeah. You are on TV. Nuh-uh, the red light's not on. Nej. We were on Nickelback DVD now. Yeah, I'm on the Nickelback DVD. du vil give mig alle de ting til pynte til Maiken's fest. Ja. Fordi hun har lige haft en fest for Robbie. Ja. Hvis I måske vi kunne køre, hvor hun arbejder. Og så kan vi Jamen, spise hun den. arbejder Dorothy's garage, Ja. ikke? Ja. Nej, du kommer ikke ud, for du krasser mig. Jeg har haft en ude sådan. Ja. Nede i skoven. Hun kan godt lide det. Ja. Ja. Man skulle Ja. bygge sådan en lille gård til dem Ja, men du med krasser mig. net over. Du kan bedre lide Carlo, end du kan lide mig. Det kan det. Du skal bære hans sådan. Ja, men jeg tog hende op, men inden jeg kom, så rev hun mig. Nå, Så sagde jeg, det kan Carlo gøre. Du skal også bære mig sådan ned, så